filmen Real Steel. Inden filmen starter, så vil jeg gerne lige benytte lejligheden til at takke alle her i salen for at komme til vores TV-erhvervsarrangement. Endvidere vil jeg også gerne lige takke følgende sponsorer. Det er Flu Smoothies, som vi forhåbentlig har haft mulighed for at smage herude i forien. Det er Toms Pingvinslik, og så er det VMAX-magasinet. Samt vores præmiesponsor i aften, det er Gyldendal Erhverv, som sponsorerer tre præmier her, Pausens Kraft. Og det er der, vi kommer ind i billedet. I har forhåbentlig alle sammen fået en billet. På den billet, der står der et rækkenummer, og der står der et pladsnummer. Det skal lige tjekke, hvis I ikke kan huske, hvad nummer I sidder på, for nu trækker jeg tre deltagere, som skal herop og svare på et enkelt let spørgsmål. Deltager nummer 1 er række 10, sæde 3. Række 10, sæde 3. Ja, vi har fundet den først. Så tager vi den næste. Det er række 5, sæde 1. Og tredje deltager er række 7, sæde 4. Række 7, sæde 4. Giv den lige bravende virkelig, jeg synes, det er meget, meget muligt, at de kommer her på scenen for at deltage i denne lille konkurrence her. Hvis I lige stiller jer herovre til næste for mig, så tager jeg mikrofonen ud, så folk kan høre. Nu skal I rigtig til at dumme jer. Ej, jeg har et simpelt spørgsmål. Eller simpelt og simpelt. Jeg har et spørgsmål, og I skal svare. Det er samme spørgsmål, I får alle tre. Der er to valgmuligheder. Jeg stiller dig spørgsmålet først. Er Telia sekundtaksering, eller er det minuttaksering? Minuttaksering. Jeg tror ikke, du hørte spørgsmålet ordentligt. Jeg prøver at gentage det. Er Telia sekundtaxeret, eller er det minuttaxeret? Bliver jeg nødt til at spørge, om det er til firma eller privat brug? Begge dele. Jamen, så er det minuttaxeret til firma brug. Minuttaxeret til firma brug. Ja. Vil du prøve at spørge de andre? Hvad siger du? Sekundtaxeret. Sekundtaxeret, og du siger? Også sekundtaxeret. Er du sikker på, at du hører spørgsmålet over? Jeg vil godt gentage det en gang mere. Er Telia sekundtaxeret eller minuttaxeret? Jeg ved godt, hvad du gerne vil have at svare, men det er minuttaxeret. Det skal vi ikke komme nærmere ind på nu. Vi har, jeg synes, for din vedholdenhed, så synes jeg, det giver mig bifald. Du får en præmie alligevel. Det er selvfølgelig sekundtaxeret, fordi det bliver billigst på den. Du får også lige en præmie, og du får også en. Giv mig en brændende bifald endnu en gang. Jeg synes, det er meget, meget muligt, at du kommer herop på scenen. Og slutteligt, så vil jeg gerne på vegne af Telia HTC, så vil alle medvirkende sponsorer ønske rigtig god fornøjelse med filmen. Tak.